Ja, så sender vi direkte herinde fra Christiansborg Tykke Mure. Og det er faktisk fordi, vi nu laver premieren på et helt ny programserie, jeg laver her på min Facebook-side, der hedder Indefra med Aastrup. Hele ideen det er at prøve at give os et billede af, hvad det egentlig er, der sker. For en ting er, at alle jo kan følge med i, hvad der sådan sker nede i Folketingssalen, at et par politikere står sådan og skændes med hinanden. Men noget andet er, hvad sker der egentlig derudover? Og der føler jeg jo som jeres repræsentant og jer, der følger med på min Facebook-side, der vil jeg egentlig gerne prøve sådan at give et billede af det. Så over de næste mange måneder, der vil der komme sådan regelmæssigt de her Indefra med Aastrup-videoer. Og der har jeg også brug for nogle gode idéer. Så hvis nogen af jer sådan har en idé til et eller andet, I gerne vil høre mere om, eller se, eller noget andet, så endelig ikke hold jer tilbage. Skriv en kommentar i kommentarfeltet under denne her video, eller skriv til mig via Facebook eller e-mail eller noget andet. Endelig ikke hold jer tilbage, fordi noget af det, jeg synes, der er det vigtige, det er, at jeg også er jeres repræsentant, og gerne vil vise jer, som sagt, min dagligdag. Men allerførst her er vi på den gule gang, og nu vil vi gå ned på mit kontor, fordi så vil jeg prøve sådan at give jer et billede af, hvad det egentlig er, der sådan sker heroppe på tredje sal. Og det er jo sådan lidt spøjst, at det hedder den gule gang, fordi det er jo sådan, at vi jo er venstre, og dermed så er vi jo et blåt parti. Men i folketingslogik, der er det altså den gule gang, som er så at sige her, hvor venstre holder til. Og noget af det, der er noget af det allerførste, man lærer, når man kommer ind på Christiansborg, det er, at i forhold til sådan kontorer og i forhold til pladsen nede i folketingssalen, der er det ikke stemmetallene som sådan, der er det afgørende. Nej, der er det noget, der hedder anciennitet. Og anciennitet, det er egentlig sammensat af to ting. Det ene, det er, hvor gammel du er, og så hvor mange år du har været herinde. Og med mine 42 år, jeg er ikke helt ung længere, og så de år, jeg så at sige, har siddet herinde i Christiansborg, jamen det gør, at jeg så at sige, arbejder mig længere fremad. Så nu er jeg på tredje række nede i Folketingssalen, og nu har jeg så også fået et kontor, der er lidt tættere herinde i Folketinget. Så lad os gå ned og se på, hvor det er, jeg holder til. Det er lige hernede. Men ellers er det ideen, at her på gangen, der har du så at sige alle de forskellige folketingsmedlemmer, og der har vi altså også de forskellige medarbejdere, som holder til hernede. Så det er sådan lidt en blandet skare. Og ikke mindst, når vi nu filmer her, hvor vi gør direkte, som er på dagen, hvor vi har en debat, er der også ved at være god stemning her i løbet af aftenen. Men her holder jeg til, og jeg plejer at kalde det, det er Østjyllands uofficielle ambassade. Så lad os komme indenfor og se. Og, jamen det er, hvis man sådan panorerer rundt, det er, at jeg har alle mulige forskellige ting fra Randers, fra Østjylland. Og noget af det, som jeg tror, de fleste godt ved, det er, at før jeg egentlig kom herover i Folketinget og blev en del af det, jamen der var jeg jo borgmester i Randers. Jeg var borgmester i Randers i 5 år, og før end det endda også 4 år i byrådet. Så de 9 år, jeg var aktiv i Randers byråd, er jo noget, jeg er stolt af. Jeg har faktisk fået lavet en masse gode resultater, som jeg faktisk er hamrende stolt af. Og derfor vil jeg også prøve sådan at synliggøre, hvad det er for noget, jeg kommer fra. Men derudover er der også noget, der er vigtigt for mig. Og det er jo, at jeg plejer jo at sige sådan med glimt i øjet, at jeg er jo østjyde på borgen. Og det, jeg mener med det, det er jo, at jeg ikke bare er valgt, men jeg faktisk også bor i Østjylland. Jeg bor jo i Assentoft med mine børn og min hustru, og derfor så er det jo så at sige så også den her uofficielle ambassade, fordi det er jo her, jeg er til daglig. Men hjemme, det er nu hjemme i Assentoft. Og noget af det første, man ser, det er det store maleri her. Det er et stort maleri, og noget, man måske vil lægge mærke til, det er, at det minder lidt om Randers. Historien er, at da jeg var kulturordfører år tilbage, jamen der synes jeg, at i stedet for at få sådan meget, meget fine kunststuderende eller noget andet til at male noget, så ville jeg gå lidt mod strømmen. Og så lavede jeg faktisk en aftale med Gaia i Randers. Gaia i Randers, det er et sted, hvor udviklingshemmede laver kunst. Fantastisk kunst, og dem, der ikke har besøgt det, så endelig tag et besøg. Men der lavede jeg en aftale med dem, og lavede en konkurrence blandt deres kursister. Lav et maleri med Randers-symboler, som så kan komme op her og hænge. Og det var så det her, der vandt. Og der kan man se Randers gamle rådhus, hvor byrådsmøderne foregår, og hvor jeg jo som borgmester har siddet rigtig, rigtig tit. Der er den jyske hængst, og
der er Nordens plads osv. osv. Så det er altså noget af det, alle folk, der kommer og har møde med mig, jamen de ser altså det her Randers-symbol fra Gaia, som de udviklingshemmede har lavet, som jeg synes er fantastisk. Noget andet, man også ser, det er, at jeg har den her t-shirt, og det er fordi, at jeg er udenrigsordfører i dag. Og noget af det, som er en af mine fornemste opgaver, det er at være ordfører på, når vi skal sende soldater ud på hårde opgaver, som det hedder. Det vil sige krig, ud i hårde FN-missioner osv. Og der har den her så været fra, da vi havde søfolk ude på støtteskibet Den Snare, ud for Somalias kyst og bekæmpe pirater, hvor jeg fik den. Men jeg har faktisk altid gjort det som en stor ting for mig, at komme ud og besøge vores soldater, hvor end de er. Så jeg har besøgt soldater i Afghanistan, Irak og i Mali og andre steder. Fordi det synes jeg er vigtigt, at når vi så at sige sender dem afsted herfra på Christiansborg, jamen så skal jeg også ud og støtte op om dem så meget jeg kan. Og sende det stærkest mulige signal, at jeg som udenrigsordfører er hamrende stolte af vores danske soldater, og derfor vil jeg også gerne ud og besøge dem. Så det bruger jeg en del tid på. Men ellers så er der også herovre i hjørnet, der har vi et maleri, som min datter har lavet. Min datter, som jo er min ældste, jeg har jo en søn, Konstantin, på 1,5, og så har jeg en datter, Filippa, som er rundet de 4 år, og hun går i børnehave. Hun er så også gået i gang med at male og tegne osv., og hun ser jo ikke sin far så tit, som hun gerne vil. Og derfor, så, da hun lavede sit første maleri nede i børnehaven, der sagde hun, far, det skal altså op og hænge på dit kontor, så du kan huske, du har en datter. Så det har jeg selvfølgelig gjort. Hvis man går længere ned, så kan man se Randers FC-trøjen. Og det er simpelthen fordi, at jeg var jo faktisk borgmester helt til og med 2006. Og der havde jeg den der udsøgte ære og faktisk at være medspillerne, da vi var inde og spille pokalfinale mod Esbjerg tilbage i 2006, var nede og hilse på spillerne både før kampen og lykkedes dem efter kampen. For der vandt vi jo. Vi vandt pokalfinalen mod Esbjerg. Det var en fantastisk dag. Og det var jo også der, vi som rykkede op i Superligaen. Så jeg plejer altid at sige, at det var det sidste år, jeg var borgmester. Derfor var det også det sidste år, jeg kan tage ansvaret for, hvordan det er gået Randers FC. Men det var et fantastisk jubelår. Og jeg fik den her, da jeg holdt som borgmester af Randers FC. Og derfor hænger den her nu, fordi det er faktisk noget, jeg er rigtig stolt af. Noget andet, man vil lægge mærke til, det er, at vi har de her plakater med Randers ræb. Og det er faktisk nogle, jeg har fået udlånt af Lokalhistorisk Arkiv fra Randers. Ideen er, at man tilbage i 30'erne, der lavede man faktisk det, der hed Propagandakomiteen for Randers. Simpelthen en komité af gode erhvervsdrivende tilbage i den tid, som simpelthen profilerede Randers så meget, man overhovedet kunne gøre. Og de hænger her altså nu. Der er også nogle plakater herovre, som også blev lavet på samme måde, for at prøve at profilere Randers så meget som muligt. Det synes jeg er meget sjovt, og noget af det, jeg holder fast i. Hvis man kigger herovre, så har jeg jo afsløret, at jeg desværre ikke ser mine børn og min hustru hver dag. Så derfor har jeg allerede, jo ældre mine børn bliver, jamen så har jeg fået flere og flere billeder af dem. Så jeg simpelthen hele tiden har et sted at lige at kigge på mine børn og min hustru ikke mindst, når de er der. Så der kommer flere og flere billeder, og ideen er, at der kommer rigtig mange billeder. Og sammen med dem, så har jeg så alle de forskellige ting, jeg har fået igennem årene. Når man især er udenrigspolitisk ordfører, som jeg er, så møder man et hav af rigtig fine ambassadører, præsidenter og alt muligt andet. Så igennem årene har jeg fået alle mulige forskellige ting, og de hænger altså nu her og ligger her, så man kan så at sige se det med. Så det er sådan lidt en meget lidt sjov ting. Og så vil jeg slutte af her. Det er mit kontor, hvor jeg selvfølgelig sidder og arbejder. Og der har jeg faktisk bagved et maleri af Hanne Koch. Til de af jer, der fulgte med i vores havemøde, vi havde ude i vores have, sammen med Inger Støjberg, vil vide, at vi faktisk har lavet en event med Hanne Koch, som er, synes jeg, en af de mest fantastiske malere, vi har i Randers. Hun har et galleri nede i Kirkegade, og dem, der ikke har besøgt det, skal endelig gøre det. Men hun har simpelthen udlånt det her maleri til mig, fordi at hun gerne ville op og hænge på Christiansborg. Og det synes jeg var en god idé for at få en Randerskunstner op, så det har jeg gjort. Men det er altså slut på den her lille mini-rundtur på den østjyske ambassade.
Det her, det er som sagt premieren på den her helt nye programserie. Så hvis der er noget, du gerne vil se, høre og lære noget mere om, så endelig tag fat i mig. Skriv her i kommentarfeltet om, hvad du gerne vil se i næste programserie, og så ses vi videre.